Gunshot, a.k.a. Gunshot, så laver vi Gunshot. Uden levering. Kommer der til at sidde, bare ud over. Er klar, boys? Det er fedt klar. Er klar, boys? Altid. Er klar. Ærligt, jeg synes, det er Delaney. Jamen, hvorfor? Har du set hans jakke? Fucking grim, helt vildt. Jeg synes, Olof han kommer i sådan nogle mærkelige tøj nogle gange. Har du set de der sko, han har? Fra 4, så er det slidet. Hvad synes du, Nico? Jeg lytter mest, kan jeg mærke. Danny. Det er dig ærligt, Danny. Jeg har problemer, men så skal jeg lige have den en gang til, så forstår jeg det. Jeg vil sige, jeg har også mange problemer, jo. Men jeg tror, det er dig, Danny. Ja, jeg skal bare snart lidt langsomt, så forstår jeg det. Hvordan lyder den, der står og taler? Ja, just. Hvad driver du? Reimer? Reimer? Ja, det er jeg. 100%, 100%. Ærligt, det er mig, men lad mig da. Seriøst? Seriøst, vær ærlig. Bare fordi der er kamera, så du kan lyve. Du må ikke nakke mig her, den natur. Ja, det er mig. Ja, det er Danny. Han har heller ikke noget liv. Ja. Det er mig. Klar mig. Det er det eneste input, jeg kommer med i den her video. Det er mig, der boss. Hvad er den dårligste taber på? Ærligt? Er det? Han bliver børnefornærmet. Nogle gange så går han bare, når vi spiller FIFA, er det ikke? Oh. Så går han ud af rummet, så når vi ikke snakker til en i 3-4 timer. Så når man ser, man er lidt bange for, at han trækker en kniv og stikker en ned. Ja, det er sgu just, det er sgu just. Ja, det kan godt være. Jeg havde bare tabe. Men det er bare mærkeligt, når han tager så tit, jo. Ja, til FIFA, der du har ikke noget liv. Det, sådan er det bare. Hvem er Ståles søn? Hundrede procent. Lad være med dig, lad være med dig. Ærligt. Bare snak ærligt. Hvorfor det er et kamera, skal du lyve eller? Det er just, det er just. Ærligt, så er det just. Nico, lad være med det der. Lad være med at begynde på det der. Senest i dag, da han laver en turnet, hvor Ståle så løber og krammer ham. Nu slår han væk, og Ståle løber bare efter ham. Hvad sker der for det? Det er meget vildt. Jamen, det er kun fordi, jeg er så god, jo. Jeg kan ikke gøre noget for det. Sådan er det bare. Altså. Okay. Ej, han er okay faktisk. Han går for noget dans. Den sløjse, det er vulkemut. Man har ingen rytme, mand. Det er bare sådan helt slasket. Han prøver at efterligne mig, og jeg er bare helt væk, jo. Men den bedste, det er nok mig. Mig og pap, han er faktisk også god til dans. Men han viser det ikke så meget. Men ja, det er den bedste. Broden. Han er også faktisk god nok. Men det ser bare lidt forkert ud, for den er så tyk, du. Den er bare sådan bamse, der danser. Halv job, jo. Men helt klart, Vulke, han har ingen rytme. Ingen rytme. Jeg undrer ham, så. Jones. Mads. Mads. Okay. Den er også lidt sådan... Men din, den er sådan fed, fordi Mads. Du er Mads. Åkvist. Mads Åkvist. Han har ikke nogen frisyr, jo. Nej. Han er til frisøren, jeg skal bare klippe. Jeg skal bare klippe. Han bliver klippet af sin ven, jo. Det er derfor. Han sparer. Det er også nogen, der prøver at klippe hår. Slap af. Ja, der er mange, der er efter Mads. Nej, men det er jo ikke Mads, jo. Der er folk, der har Jones, siger han, uvenner med frisøren. Ja, Jones er uvenner med frisøren, ja. Jones eller Mads? Kan vi ikke få et billede af en Ninja Turtle ved siden af Danny? Så folk kan se, at han ligner en Ninja Turtle. Okay. Hvem bruger jeg til at bruge Chris. Der er mange. Chris igen. Danny også nogle gange. Danny også meget, ja. Selvom han ikke har nogen body. Nej, sindssygt body, ærligt. Men just er du ikke. Nu er du i gym. Men det er jo, det er Chris. Er det ikke Chris? Jo, det er Chris. Vi mistede Marvin. Nej, det er også Bolanjos. Marvin var vildt på det. Godt, Marvin ikke spiller mere, ikke på den måde, men du ved, spejlmæssigt, du ved. Shit, man. Han ødelæs bare. Han har ikke én markering, jo. Nej, det er skidt. Sådan en flad ryg. Sådan en lige helt lige. Ligesom min lækker, helt lige.
Hvem piver mest, hvis de bliver fanget? Jones, han er faktisk vild. Ja, Jones, filmer meget. Ja. Ja, han filmer meget. Jeg vil tage samt til synd for Jones, men ikke Jones, en anden mand, vi har dræbt ham. Okay, okay, Jones. Det er Jones. Der må være andre. Korn er også vild. Ja, faktisk. Korn er han, den, der ligger mest ned i kampen, hvis man tænker, hvor stor han er. Ja, i forhold til sin størrelse, er det Korn. Han er den stærkeste på holdet, men han... I forhold til hans hoveder? Hans hoved er meget stor. Hans hoved vejer 50% af hans vægt. Ja, 100%. 100%? Var det ikke 50%? Jeg kan det hovedet. Ja, det har været igennem. Hvem er hårdest gangster? Det er Jus. Det er Jus. Men han tror, han er fra Nørrebro. Han har ikke noget hat i. Han har ikke noget hat i. Tag dig sammen, Daniel. Nej, du har ikke noget hat i. Ja. Tak skal du have. Han føler sig hårdest. Wait till Wednesday, my friend. Jeg er gangster. Nå, just man, er G. Er det en? Jeg er G. Jeg vil ikke bruge mere. Tak. I er dårlige til at svine folk til. Det er fordi, vi har respekt for folk, du. Bag kameraet er vi gangster, sådan. Når der er kameraet, så vi skal bare lige rimme os. Du mangler også tjek. Du mangler, du skal svine sådan. Grimmeste frisyr, det er Tjekko, den der, han har rundt om hovedet. Hvad skal vi ramme rimmer med? Skal vi ikke lave, vi laver indvandrer-tjek til. Wallah, Ahmed! Der er alle hund! Og du forstår ikke ret. De er så med, de to. Kaos, ikke? Kaos, ikke? Så synd for ham, G. Nej, jeg kan slet ikke følge med. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.